Det er ikke særlig meget. I dag skal vi lave et forsøg. Følg med her engang. Først vi skal bruge en strømforsyning. Det næste vi skal bruge, det er 2 polarstikker. Det er så lille. Det næste vi skal bruge er 2 ledninger. Så skal vi bruge hesteskoen, også kendt som umarin. Det sidste vi skal bruge er 1,5 meter uisoleret kobbertråd. Her ser vi så vores opstilling, og her er en strømforsyning, som er koblet til 2 polarstænger i hver sin ende, og så vil vi spænde en kobbertråd op imellem. Og det første scene, vi skal bruge magneten. Til at starte med, så tænder vi på strømforsyningen. Så skruer vi op på 4 volt, hvor der så skaber magnetfelt rundt om kobbertråden, hvor vi så sætter umagneten rundt om for at få de stående bølger. Hvor vi så måler den bagefter fra knude til knude. Vi fandt ud af, at der var 18 cm mellem hvert knudepunkt. Så gangede vi det med 2 for at finde bølgelængden. Og så brugte vi bølgeformlen, den der er vist så flot her. Og så fordi at bølgelængde det skal være i meter, bliver det jo 0,36. Så frekvensen var 50 Hz. Så gangede vi det, og så blev det så... så gangede vi 50 med 0,36 for at finde farten af bølgen. Og det er så 18. Det var alt for denne gang. Vi ses.